hun vil have, jeg holder min kæft. Jeg er en dukke med batterier, som hun kan trykke på maven, når hun vil have, den siger noget. Hun trykker og trykker. Hun vil hele tiden have, jeg siger noget andet end det, jeg siger. Men hvad vil du gerne snakke om? Det ved du da godt, siger hun. Hun er i gang med at samle sit hår til en hestehale. Gør det forfra, når hun misser en lille tot. Anana, jeg har taget min beslutning. Du må lære at leve med det. Jeg tænker på at give hende et kram, men jeg kan ikke få mig selv til det. Jeg kan ikke huske sidste gang, vi krammede hinanden. Jeg synes bare ikke, du er klar til at tage afsted. Hvad er der galt med at gå på universitetet her? Hvorfor skal du absolut rejse til Danmark? Du er ikke klar til det, siger hun. Jeg har været klar i lang tid nu. Jeg tømmer vinglasset og går ned ad trapperne. Jeg fylder badekarret op med næsten kogende vand. Jeg trykker hårdt på bodyshampooen, så små bobler flyver rundt i badeværelset. Det svir, da jeg kommer i. Men inden for et par minutter er jeg allerede følelsesløs. Jeg lukker mine øjne og forestiller mig, at jeg er i Italien en sensommeraften. Men så banker det på døren. Anana kommer ind med et glas vin og stiller det på det lille bord ved siden af mig. Hjælper det lidt på din myoser? Spørger hun med dukkede briller. Jeg nikker og hæver øjenbrynene. Hun står stille og venter på, at der sker et eller andet. Jeg skjuler mine patter med skum. Hun fatter ikke hintet. Må jeg være lidt alene? Hun sukker og går ud. Jeg hører hende trampe rundt i køkkenet ovenpå. Hun tømmer opvaskemaskinen. Hun smider bestik og tallerkener på plads, og jeg hører min far mumle. Jeg kan ikke fatte, at jeg har kunnet holde ud og bo her. Jeg kan bare ikke forstå, hvorfor hun ikke gider snakke med mig, udbryder hun til min far, der mumler noget uforståeligt. Det er sådan, det foregår. Anana klager, at Dada bekræfter, at han hører hende ved at lave mærkelige mumlelyde. Jeg synker under vandet og holder vejret. Har stille. Mine rygerlunger skriger efter vejret efter et halvt minut, men jeg bliver hernede i 1,5 minut mere. Jeg tæller sekunder. 2 minutter i stilhed. Jeg har hørt fra mange overlevende, at det er vidunderligt at drukne. At der er en masse farver og ro, fordi man besvimer hurtigt, underafkøler og går i koma, typisk efter 87 sekunder. Jeg synker under vandet igen og holder vejret i 3 minutter. Jeg vil ønske, at jeg var en fisk. En lille fisk i Italien. Evigt i stilhed. Snart, tænker jeg, og tager en dyb indånding. Snart rejser jeg. Men det betyder også, at jeg rejser fra Malina. Anana er ikke tilfreds med den brune sovs, som Adada lavede til frikadellerne, så hun er i gang med at piske manisk i køkkenet, mens Adada hælder sin tykflydende sovs over hele sin tallerken og protesterer i stilhed. Jeg skæver til min mobil hvert 10. sekund og sluger den ene frikadelle efter den anden. Anana når at sætte sig ned, før jeg har spist mine kartofler op. Du skal huske at være sparsom med salt og mel. Du ved, hvor meget du prutter, når du får for meget mel, siger hun. Vi spiser. Har du pakket? Spørger hun og dypper sin frikadelle i sin brune sovs. Jeg ryster på hovedet. Der er kun en uge til. Du skal først vaske tøj, sortere, rydde op, finde plads i kufferten. Har du husket at lave en liste? Spørger hun. Den brune sovs drypper fra frikadellen på gaflen. Det ligner diarré. Vi spiser, udbryder jeg. Vi skal snakke, når vi spiser. Vi har ikke travlt, siger hun. Jeg peger hektisk på den dryppende sovs, og hun tager frikadellen i munden. Hun tykker og tykker, fordi hun tror på, at hun spiser mindre, jo længere tid hun tykker. Der sidder brun sovs i hendes mundvige. Jeg mister appetitten og tjekker, om Malina har skrevet. Er hjemme, du kommer bare, hvis du har lyst. Om jeg har lyst. Jeg tvinger den sidste kartoffel ned. Tak for mad. Vi er jo først lige begyndt at spise, udbryder Anana. Malina er ked af det, så jeg skal hen til hende. Hvornår møder vi hende der, Malina? Spørger hun forhåbningsfuldt. Vi er bare venner, svarer jeg. « 44. Mand, 19 år. Skud. Jeg kan lugte den tykke tåge, der allerede er drevet ned over Nordlandet. Den når frem til Nuuk om et par timer. Det betyder, at solen ikke skinner i nat. Malena sidder i sofaen i korte sportsshorts, da jeg kommer ind i hendes toværelses lejlighed. Jeg skal lige læse det her afsnit færdigt, siger hun og smiler.
Jeg sætter mig i den. To keep listening to this audiobook, I've left you a link in the description so you can do it, at no cost thanks to Audible's 30-day free trial.